leveranter, så jeg laver penge. Kapitalfremskrivningsformlen kan bruges meget længe. Se mig lige nu, se mig lige nu. Du prøver at følge med, men det er så svært at gennemskue. Se mig lige nu, se mig lige nu. Du prøver at følge med, men det er så svært at gennemskue. Du har siddet på skriveholdet lige siden. Han skal have din aflevering lige til tiden. Ellers kan han ikke sove i et år. Den passer væk, tag hvad Word man foreslår. Går og sover lidt for længe. Bruger for meget i byen og bruger for mange dumme penge. I så røv fra hvad jeg troede I kunne nå det, men nej. Du får ikke ekstra credit, bare fordi du er en stejlig, det går nedad nu. Men grafen kan også gå op, fordoblingskonstant, halveringstid på halvtid. Voksende funktion, det giver 1 million, yeah. Se mig lige nu, se mig lige nu. Du prøver at følge med, men det er så svært at gennemskue. Se mig lige nu, se mig lige nu. Du prøver at følge med, men det er så svært at gennemskue. Pille, jeg har lige noget, jeg gerne vil sige. Som præsident af diameter gang en pil. Til masser af punkter på wannabe-modeller. Hvem der tæller, Funktionen er falene. Den er ikke nede med det bollede G-tyk på toilettet. Lytter er nummer 1. Campus, vi er nede med det, aldrig nummer 2. Og vi kan leve med det. Se mig lige nu, se mig lige nu. Du prøver at følge med, men det er så svært at gennemskue. Se mig lige nu, ja se mig lige nu. Du prøver at følge med, men det er så svært at gennemskue.